sidder lige og prøver bukkekaldet. Bare for at se, om man kan få den tættere på. Og så sidder jeg lige og kigger rundt. Og så opdager jeg, at den bukker en rigtig fin sexhæmmer. Reagerer på kaldet og kommer ind imod mig. Det er nu en flot syn, så en rød sommerbuk. Jeg sad og nød den her. Den fik lov at gå. Denne buk fik lov til at gå sidste år. Den her buk har vi gået i år. Jeg er sikker på, at det er den samme. Så den ser spændende ud. Her går et par flotte unge hjorte. Det her de er jo optaget, hvor hjortene de er fredet. Så det var bare nydesynet.
Yes, jeg fik lige skudt en tog. Woohoo! Jeg når kun lige at tænde den stationære kamera. Der er ikke GoPro, så man kan se, hvad der sker. Jeg rammer en af, hvor den kravler væk fra mig. Jeg kan ikke rigtig komme til at skyde igen fra havørfangen. Men den ligger 130 meter ude, så jeg vælger at gå lidt tættere på min skydestok, så jeg kan hurtigst muligt affange den. Så fik jeg skudt en kald. Der må jeg skudt lidt langt bagud. Men jeg fik den aflivet. Så det var rigtig fint. Så har jeg kommet ind til dyret, der skød. Det viste sig at være en lille bitte spidshjort. Hvor den ene stang er sådan lige hvor den anden hænger derude. Super spændende. Fedt, fedt, fedt. Så var vi ved sol nummer 2. Sidder her på en klit top. Se om vi kan være lige så heldige som i den første sol og skyde den specielt. Her er der mest dobbelt. Det er meget sjældent, der er kinakald af kronvildt. Det sidder på jagt i dag. Det er blæst rigtig, rigtig meget. Men skal det lige ud? Jeg tror ikke, I kan høre noget som helst af jer sige. Fik lige skudt en rev. Kom lige pludselig rendende på tværs. Det fik lige skudt. Fedt, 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 fedt. Tak fordi du så med. Tryk på abonnement, så følger du kanalen.